Bien prêt au lit, Gail? Comment? Jeg deler prøvearken ud nu, og så læser jeg enden op for jer. Emne 1. Hvor går grænsen? Emne 2. Hul i hovedet. Emne 3. Samtaler i mørket. Emne 4. Jeg husker. Og emne 5. Ude. Og prøven, den starter nu. Det var godt, at vi endelig fandt en dag til at tage på café. Ja, det vil være så længe siden. Jeg har faktisk fået en kæreste. Ej, må jeg se? Ja. Han hedder Thomas, han er mega sød og lækker, og så dykker han en masse sport. Hvorfor har du et billede af min Thomas på din mobil? Hvad mener du? Hvad jeg mener? Han er min, kun min. Det kan altså ikke være den samme Thomas, du taler om. Jeg er sgu da ikke blind. Jeg kan godt kende min egen kæreste. Hvad fanden sker der? Hvad laver de alle sammen her? Jeg skulle bare mødes med Diana. Var det ikke hende, der havde noget med i sidste uge? Jo, det er Diana. Hej, Kira. Hvad ved du? Jeg gider ikke have noget med dig at gøre. Hold nu op. Vi skal have fundet en løsning på det her. Nej, jeg gider fandme ikke snakke med dig. Det hele er din skyld. Stop nu. Jeg anede ikke, I var kærester. Du betyder meget mere for mig, end han gør. Hallo. Er du der? Ja, jeg lytter. Jeg vidste jo ikke, I var sammen, så vi lavede heller ikke med ham. Jeg savner vores venskab. Undskyld, Diana. Jeg er ked af, at vi blev uvenner over en fyr. Jeg har det på samme måde. Jeg savner dig og vores venskab. Jeg kommer over til dig i aften, ikke? Jo, det lyder godt. Jeg tager pigerne med. Okay, vi ses. Jeg er så virkelig glad for, at du ringede. Thomas, han er sgu ikke rigtig klog.
Var det på grund af Thomas, I bliver uvenner? Han har da også forsøgt sig hos mig sidste uge. Også hos mig i fredags. Hvad? Han skal fandme ikke behandle sådan. Skal vi ikke ignorere ham? Han er ikke det værd. Hvad med vi aftaler, at Diana mødes med ham, og når han så dukker op, så får han en ordentlig omgang. Mm. Er I med eller hvad? Ja. Kan vi ikke bare glemme ham? Vi kæmper altså for vores venskab her. Ja, okay. Fuck dig, dit lille svin! Jeg fandt bare en skål af! Fuck dig, dig! Hey, hvad sker der? Diana? Diana, prøven er slut. Du må godt forlade lokalet.